mig er kampkunst meget mere end bare at slå på hinanden. Og det synes jeg også, det skal være, hvis man gerne vil give det videre. Ikke? Uden at glemme den del, der hedder, det er faktisk kamp. Du kan bruge det til mange forskellige ting. Først og fremmest kan du bruge det til at lære at forsvare dig selv. Så hvis du har behov for det, behov for at finde en tryghed i det, så er det selvfølgelig første. Derudover kan du bruge det til at få noget mere selvværd, noget mere selvtillid, få et bedre syn på dig selv. Det kommer både af selvforsvarsdelen, men også af fitnessdelen, at du kommer i bedre form. Så kan du bruge det til at finde lidt ro og være lidt mere grounded i din egen verden. Selvom sådan en dag som i dag, kan man jo ikke undgå at komme op og snakke med andre folk. Det er svært at komme herop og være sur og bare stå i et hjørne for sig selv. Selvfølgelig er det altid rart at kunne forsvare sig selv, tænker jeg, hvis man bliver angrebet. Men det er ikke så meget derfor, jeg kommer her. Det er teknikken, og det er udfordringen. Og, ja, jeg bruger det lidt til at meditere med, kan man sige. Jeg kommer lidt ind i den her verden, når jeg er heroppe og træner. Så alle de der hverdagsarbejdsjobs, ting man har liggende, de ryger lige til side. Og så kan jeg tage hul på dem igen, når jeg kommer hjem med meget mere ro i sindet, end jeg kunne, før jeg kom. Vand, som er inde på midten. Rundt og ind på midten. Du står over for en person, du kan presse personen, du kan presse dig selv noget mere, og du skal hele tiden være til stede med dit hoved også. Mens jeg synes, når man træner ellers, så kan man godt bare lade tankerne flyve fuldstændig. Her der skal du hele tiden fokusere og være klar.